Hej. Nu hvor vi har set på, hvordan digitaliseringen har ændret vores dagligdag, så lad os se nærmere på, hvad det betyder for dig i praksis. Der bliver flere og flere online muligheder, men hvordan kan du helt konkret udnytte dem til din virksomheds fordel? I den her video vil vi se på hovedkomponenterne i den digitale verden, hvordan du kan bruge dem i din virksomhed, og hvordan du kommer godt i gang. Lad os et øjeblik forestille os, at du er mekaniker med eget værksted. Indtil videre er din virksomhed vokset udelukkende på baggrund af kundehenvisninger og mund-til-mund-metoden. Virksomheden har endnu ikke nogen digital profil, men nu har du besluttet dig for, at du gerne vil tage det næste skridt videre og op. Hvordan vil det gavne din virksomhed at være til stede på nettet? En af de største fordele ved, at din virksomhed er online, er, at du kan udnytte de muligheder, som skabes af søgninger. Har din virksomhed en digital profil, kan potentielle kunder finde den, når de søger online efter en virksomhed, der kan tilbyde de varer eller services, som du har. Lad os for eksempel sige, at en person søger efter et værksted i Aarhus, og dit værksted dukker op mellem søgeresultaterne. Hvordan kan det skabe værdi for din virksomhed? På rigtig mange forskellige måder faktisk. Når en kunde klikker på linket til dit website, kan han eller hun lære en hel masse om din virksomhed og hvad du kan tilbyde. For eksempel ved at se en video om bilpleje, som du har uploadet på dit website, og som illustrerer din dygtighed og ekspertise inden for dit fag. Det kan også være, at kunden læser kundeudtalelser fra andre tilfredse kunder, til at kigge på din prisliste eller finder dit værksted på et kort, så de hurtigt kan se, om det ligger i nærheden. De kan måske endda finde dit tilbud om, at du tilbyder gratis buksering inden for en afstand af 50 km. Det kan også være, at kunden udfylder en formular på dit website for at få svar på et spørgsmål eller for at anmode om et tilbud. Måske klikker kunden sig også videre til dine profiler på sociale medier, hvor de kan finde endnu flere tips, billeder og videoer. Det er ikke sikkert, at dit website behøver at have alle disse forskellige funktioner. I hvert fald ikke i begyndelsen. Men eksemplerne skal give dig et indtryk af, hvor mange fordele din virksomhed kan opnå ved at være til stede online. Og så er vi ikke engang færdige endnu. En online profil kan også give dig en masse nyttig viden om dine potentielle kunder, om hvad de vil have, og hvordan du kan tilbyde dem det. Hvordan hænger det sammen? Jo, på nettet er det muligt for dig at vise målrettede annoncer til potentielle kunder, lige når de søger efter det, som du og din virksomhed kan tilbyde. Ved at bruge søgeannoncering kan du f.eks. vise annoncer til potentielle kunder, der søger efter værksteder i Aarhus. Du kan også begrænse annoncevisningerne, så dine annoncer kun vises til folk, som befinder sig inden for en bestemt afstand til dit værksted. Du kan lære at bruge analyseværktøjer for at finde ud af, om folk har klikket på din annonce, besøgt dit website og har foretaget en bestemt handling der, som f.eks. at udfylde en formular eller se en af dine videoer. Det er virkelig spændende, ikke? Men hvordan kommer du så i gang? Først og fremmest skal du ikke lade dig afskrække. De værktøjer og teknologiske løsninger, som er tilgængelige i dag, er lette at bruge og lette at få adgang til. Mange af dem er endda gratis. Faktisk er den største udfordring for mange virksomhedsejere, som driver virksomhed online, ikke at vende sig til værktøjerne, men at få lagt en god plan. Vi har imidlertid en hel række forskellige videoer, som kan hjælpe dig med at klare netop den udfordring. Men lad os lige lave en hurtig liste over de vigtigste ting, du skal have med i dine overvejelser. Det første er omfang, internet, mobilinternet og sociale medier. Der er så mange muligheder, både i forhold til, hvor du vælger at starte, og hvor du gerne vil bevæge dig hen derfra. Det næste punkt på listen er teknologi og indhold. Du må tage stilling til, om du selv vil stå for at håndtere de tekniske og kreative aspekter af dit website. Det kan imidlertid være tidskrævende. Eller du kan vælge at få hjælp, men det kan til gengæld være dyrt. Det sidste, du skal huske at overveje, er pris og tidshorisont. Læg et realistisk budget og lav en fornuftig tidsplan, som indeholder klart definerede milepæle, og sørg også for at forpligte dig selv til at overholde dem begge. Hver eneste dag året rundt er der tusindvis af virksomhedsejere med små virksomheder, som udnytter de mange muligheder og fordele, internettet har at byde på. Muligheden for at nå ud til potentielle kunder, ikke bare i ens lokalområde, men i hele resten af verden, er for værdifuld til, at du bør lade den gå din næse forbi. Det er med andre ord på tide at tage springet ud i den store digitale verden.